Vi har følgende differentialligning. Y mærke er lige med b minus ay, hvor a ikke må være 0. Løsningen til denne differentialligning, det er y af t lige med b over a plus c gange e opløftet i minus a t. Det vil vi bevise ved at gøre prøven. Det første vi gør er at differentiere funktionen y af t. Så mærke af t er lige med minus a gange c gange e opløftet i minus a t. Det vi gør nu, det er så at udskifte y-mærke med den differentierede funktion heroppe, og samtidig udskifte y med vores y her. Så får vi følgende udtryk. Minus a gange c gange e opløftet i minus at er lige med b minus a gange parentes, sæt det her udtryk ind, b over a plus c gange e opløftet i minus at parentes. Det her, det skal så være lige med det her. For at vise det, skal vi først reducere over på den her side. Det gør vi ved at gange a ind i parentesen. Får vi følgende. B minus a gange b over a. Nej, minus a gange c gange e opløftet i minus a. Nu kan vi så yderligere reducere ved at lade ved at lade a gå ud med a, og så derefter så får man minus b, og det går ud med b. Og så får vi faktisk minus a gange c gange e minus a t. Og det er det samme udtryk, som vi har heroppe. Dermed er løsningen